Efter krigen i 1864 blev det sat hårdt ind for at integrere de tidligere hertugdømmer i det øvrige Tyskland. Et af midlerne var at udbygge infrastrukturen kraftigt. Planlægningsarbejdet gik i gang allerede i 1883, men blev ikke ført ud i livet. Tanken blev genoptaget i 1892 og skulle opføres inden for rammerne af den nye preussiske Kleinbahngesetz fra 1892, hvilket gav mulighed for at anlægge lokale jernbaner. Kleinbanerne var ikke beregnet til tung trafik og store hastigheder, og blev anlagt med lette skinner i grus med en sporbredde på blot en meter. Det satte begrænsninger på akseltrykket, og makshastigheden var ikke over 30 km i timen. Den 13. februar 1899 blev banen mellem Områ og Grosten indviet under navnet Kleinbahnen des Kreises Appenrade. På det tidspunkt blev der også arbejdet på muligheden for at endnu en småbane, der skulle forbinde Åbenrå med Løgumkloster. Den tyske regering godkendte planerne i marts 1899, og i april samme år vedtog Åbenrå Kredsdag at sætte gang i projektet. Det var planen, at linjen skulle gå en længere strækning langs med landevejen syd for Genner. I nærheden af Genner Kro, hvor der skulle være station, krydsede småbanen vejen og tog en vestlig retning. Syd for Hovslund overskærer statsbanen, og herfra skulle linjen gå til Rubjerg og derfra mod syd til Nørre Hostrup. Men her møder linjeføringen modstand. I juni kunne man læse følgende i Flensborg Avis. Her igen er det stor misfornøjelse med den afstukne banelinje Åbenrå Løgumkloster. Den går nemlig fra den anden side Genne Hule langs landevejen til et stykke fra Genne Kro, lidt mod øst for så at få bøjning mod den påtænkte station Genne Kro. Derfra nord om byen mod Østerløgum. Denne linje skærer byens bedste jord, og til med har flere af beboerne kun dette stykke jord i nærheden af deres ejendom, ligesom linjen overskærer en hel del af de mest befærdede offentlige veje. Kommunen her har foreslået en anden linje, nemlig syd om byen fra Genne Hule til Østerløgum. Denne linje bliver 1,5 km kortere, berører ikke byens bedste jord, overskærer kun to offentlige veje og bliver følgelig meget billigere. Og til med har Genne Kommune tilbudt at give et ekstra tilskud på 6.000 mark, dersom denne linje kan blive valgt. Der var advaret mod den valgte linjeføring, men Åbenrå Kreds var også afhængig af statslig medfinansiering. De preussiske statsbanemyndigheder var stærkt imod en foreslået linje over Røde Kro til Løgumkloster. Derfor foreslog Kredsdagen at anlægge netop den bane, der blev slutresultatet. Medlem af Kredsdagen Jep Henriksen fra Østerterp udtalte i sit indlæg. Det er rigtig nok ikke den linje, vi har ønsket os. Men da det er stillet så store, uovervindelige forhindringer i vejen for den direkte linje fra Røde Kro til Løgumkloster, så er det bedst, at vi tager imod det, vi kan få. Man må jo gribe til, så længe der er støtte at hente fra såvel staten som provinsen. Arbejdet skred hurtigt fremad. Arbejdshold var i gang flere forskellige steder, blandt andet ved Løjt, Genner, Østerløgum, Hovslund, Bedsted og Østerterp. Her var der hvert sted omkring 20 arbejdere i gang med anlæggelsen af jernbanen. En overgang strejkede arbejderne ved Hovslund og krævede akkordarbejde, ikke kun for dem selv, men for arbejderne på hele linjen. Hvorvidt det lykkedes, melder historien ikke noget om. Anlægsarbejdet var ramt af flere uheld i byggefasen. I begyndelsen af april år 1900 arbejdes der i Åbenrå på en bro over vejen til Sommerlyst. Da 6 grusvogne passerede broen, knækkede en af bjælkerne, og vognene styrtede ned på vejen. 5 arbejdsmænd, der stod i vognene, slap med skrækken. Det lykkedes dem at springe til side, da uheldet skete.
Den 6. maj 1901 var banen ved at være klar. Der blev foretaget en prøvetur kl. 12 fra Aabenraa til Løgumkloster. En af deltagerne var landråd von Uslar. Der blev stoppet ved alle broer, holdepladser og overkørsler for at se, om alt var i orden, inden kredsen skulle overtage banen. Endnu aftenen før indvielsen arbejdes der på højtryk på dæmningen i nærheden af holdepladsen på Hotel Danmarks grund i Aabenraa. De samlede anlægsudgifter for strækningen blev på 1,8 millioner mark. Der var i alt 26 stop imellem Aabenraa og Løgumkloster. Ligesom på strækningen mellem Aabenraa og Gråsten var det også her sparet på stationsbygninger. Eksisterende kroer og gårde blev brugt til formålet, og kromanden eller gårdejeren fik et bijob som bestyrer af stationen og titel som stationsagent. Han var så forpligtet til at stille et andet og et tredjeklasses rum til rådighed, som ventesale, sørge for varme og belysning, samt stille toiletter til rådighed. Herudover skulle han sælge billetter, modtage og udlevere, samt ekspedere gods, renholde og holde opsyn med området. Alt efter hvor stor stationen var, fik bestyren mellem 75 og 400 mark årligt for arbejdet. Første stop efter Amtsbanegården i Aabenraa var allerede efter 500 meter ved Nørreport Trinbræt overfor Hotel Danmark. Herefter fulgte knappen billetsal, der bestod af en træbygning med ventesal og lå ved banelinjen. Senere overtog restaurant Knap billetsalget og blev stationskro. Restauranten ligger cirka 1 km sydøst for banelinjen. Stollig station og købmandsforretningen var næste stoppested. Så gik turen videre mod nordøst til Løjt Skovby station. Og herfra til Barsmark Trinbræt, der var nu tilbagelagt 7,6 km. Banen drejede så mod vest til Løjt Kirkeby stationskro. Kroen nedbrændte i 1929. Så fulgte Nørby Trinbræt, der i dag er nedrevet. Mod nord til Knivsbjerg stationskro er i dag bedre kendt som Lyngtofte Kro, hvor banen så drejer mod vest nogle få hundrede meter ind til Genner stationskro. Næste stop var ved Østermark Billetsal. Her blev bygningen nedrevet i 1977 efter en brand. Øster Løgum fik et trinbræt med sidespor, og trinbrættet lå lidt nord for kroen. Her overtog gæstgiver Petersen stationen på betingelse af at stille lokaler til rådighed, samt fri grund til de forskellige spor. Trods placeringen af trinbrættet ved kroen, fik holdestedet ikke betegnelsen stationskro. Krobygningen ligger der stadig. Herfra til Hovslund stationsby, hvor man krydsede den nord- og sydgående statsbane fra Hamborg til Vamdrup. Der var nu tilbagelagt 22 km. Allerede i juli 1900 blev det meddelt, at kredsbanegården ville blive Hovslund stationskro. Her skulle verden stille de nødvendige lokaler til rådighed, samt fri grund til de forskellige spor og sporskifter. Så fulgte Rubjerg stationskro, der heller ikke længere eksisterer. Her overtog PM Christiansen selve holdepladsen, men han videregav tjenesten til arbejdsmand K. Lund. Nørre Hostrup stationskro, hvor bygningerne endnu består. Ekvad Trinbræt lå lige nord for den nu nedrevne kro, som var billetsalgsted i det meste af banens levetid. Lønholm station var et billetsal på en nærliggende gård, hvor et af værelserne blev indrettet til ventesal, mod at gårdmanden fik 50 mark for ulejligheden. Efter knap 34 km nåede tog til Hellevad. Hellevad havde et sidespor, og holdepladsen lå ved krogen Kløver S, der samtidig var stationsbygning. Næste stop var trinbrættet ved Hellevad Mølle. Så kom Klovtoft station, der også var billetsalgsted,
Også her var der et sidespor på omkring 50 meter. Herefter fulgte Sivkrog trinbræt. Ved gården var der ikke anden bebyggelse. Bedste station ændrede navn til Bedste Løg den 24. september 1920 og til Bedste Løgum 1. juli 1922 for at undgå forveksling med Bedsted i Thy. Bedste Løgum station var krydsningsstation med et 180 meter langt krydsningsspor og et 70 meters læssespor. Videre til Øster Terp station, der startede som kro i 1889 og blev til stationskro ved banens åbning i 1901. Herfra til Gravlund Trinbræt, som var en mindre gård, ejet af landmand Arthur Eskil Abrahamsen. Trinbrættet blev betegnet som eine kleine Haltestelle. Lige efter genforeningen blev stedet omdøbt til Sønder Gravlund, for at undgå forveksling med Gravlund på Haderslev Arnumbanen. Efter 48,5 km nåede man til Alslev Kro holdeplads hos gårdmand Laurits Lund. De sidste holdepladser var Asset Trinbræt, der nu er nedrevet. Og Holmplads station, der blev bygget i 1907 af Hans Christian Nissen og drevet frem til 1935. Bygningen er senere nedbrudt. Endelig, efter 54,3 km og 3 timer, kom man til Lundkloster Amtsbanegård ved Theisens Hotel, der lå umiddelbart nord for Statsbanestationen. Der var anden station for Bredebro Lundklosterbanen. Den 8. maj 1901 blev banen indviet. Der var planlagt en større festlighed i forbindelse med åbningen med efterfølgende middag på Hotel Danmark. Men ikke alt gik helt efter planerne. De fleste af byrådsmedlemmerne kunne ikke tage del i indvielsen, fordi de først til middag dagen før havde fået tilsendt indbydelsen til festen. Til trods for, at programmet til indvielsen af banen allerede blev opstillet omtrent 2 uger tidligere. Den tyske forening havde planlagt et større tysk festlighed over for overpræsident Matthias von Köller ved Klovthoff station. De havde ventet, at han ville deltage i indvielsen. Derfor havde de sendt bud efter et dusin spillemænd fra Flensborg, der skulle spille til ære for overpræsidenten. Men Matthias von Köller sad nede i Karlstadt, og musikken og tyskerne måtte nøjes med landråd von Uslar og de personer, der havde fået indbydelsen i god tid. Efterfølgende skriver en borger et læserbrev i dagbladet Heimdal blandt andet. En temmelig vidtgående kritik har den flotte åbningshøjtidelighed på krisens regning vagt ude blandt befolkningen. Ganske vist skal man ikke være smålig, men ingen vil dog vel nægte, at en festspisning til 20 mark per mand knap svarer til de forhåbninger, man stiller til banen som økonomisk foretagende. Lidt større sparsommelighed for krisen skulle nok have svaret lidt bedre til de virkelige forhold. Ganske vist har jeg så vores landråder ikke fået lejlighed til gensidigt at udtale deres beundring for hinanden, men det havde kanskje også for alle parter skyld været ønskeligt, om disse taler slet ikke var blevet holdt. Lad os håbe, at næste års underskud ikke kommer til at stå i alt for skrigende modsætning til den flotte åbningshøjtidelighed. Også de mange mindre uheld på banestrækningen fik med jævnlige mellemrum en bemærkning med på vejen. For eksempel kan man læse i avisen den 11. maj 1905. Da toget onsdag formiddag var undervejs mellem Åbenrå og Stentoft, løb et par personvogne og en godsvogn af skinnerne. Følgen var, at det måtte gøres ophold i henved en times tid. Også i går eftermiddags skete det at et uheld på samme bane. Da toget havde forladt Rubia station, standsede det pludseligt. Det var maskinen, som ikke ville funktionere. Toget blev af den grund forsinket i 3 timer. Det er heldigt,
at dette ikke er en særlig vigtig rejserute. Antallet af solgte billetter på hele strækningen kulminerede i 1914 med omkring 40.000. Under 1. verdenskrig havde jernbanen fragtet store mængder gods og personer, både militære og civile, og den almindelige materialemangel havde betydet, at jernbanen efter krigens afslutning var i en meget dårlig vedligeholdelsesstand. Den uheldige linjeføring på banestrækningen betød, at trafikken ikke var overvældende, og i takt med, at konkurrencen fra lastbiler og busser satte ind, begyndte banen at blive en underskudsforretning. Efter overgangen til dansk styre i 1920 var driftsunderskuddet så stort, at man besluttede at nedlægge banen. Det blev den 31. marts 1926 sammen med banestrækningen Aabenraa-Gråsten. Stationsforstanderen på Hovslund station udtaler herom. Vi er desværre slået ud af funktionen. Det smerter os meget, men banens ruin kan ikke søges i forrigeligt personale. Alle har arbejdet med stor interesse. Det er en trøst at kunne sige, bilerne har ødelagt os, vi har ingen skyld. Dagen efter, den 1. april 1926, åbnede ruten Røde Kro Løm Kloster med rutebiler fra Aabenraa Automobilselskab. Turen foregik med statsbanen fra Aabenraa til Røde Kro og herfra videre med rutebil til Løm Kloster. Rejsetiden var nu en time hurtigere end tidligere med amtsbanen.